nu skal du møde Anders. Anders' kollega er dukket uventet op. Han anede ikke, hvordan han skulle få lavet mad nok til alle. Heldigvis var Mr. Mums klar til at hjælpe Anders. Han viste ham mrmums.dk. På mrmums.dk kan du bestille via vores online menukort. Der finder du blandt andet et stort udvalg af sandwiches, eksklusiv takeaway og drikkevarer. Din mad er klar en time efter du har bestilt den online. Mr. Mums redde endnu en gang dagen hjemme hos Anders og er altid klar til at hjælpe dig. Mr. Mums. Fin mad uden fine fornemmelser. Takeaway med stil.